Ja, nu skal vi til at lave et lille faldforsøg. Og forsøgspersonen, det er dig, telefon. Du skal ud på et lille fald. Og den måde vi gør det på, det er, at herovre har vi et par fotoceller, som er forbundet til en tidstagerkasse. Og det er lavet sådan, at den heroppe, den har en ledning. Den går hele vejen her, kan I se. Og så går den ind i den der, som hedder input A. Ved siden af sidder skæg nok input B. Og følger vi den ledning her, så går den op til den nederste. Så har jeg sat tidstagerkassen op til, at, som der står, passagetid plus tiden imellem. Og det betyder, at man skal finde ud af, hvor lang tid tager det, at A'eren er afbrudt, og hvor meget B'eren er afbrudt, og hvor lang tid det går fra A bliver afbrudt til B bliver afbrudt. Så skulle vi vist have tiderne op. Jeg har også målt telefonen her med en lille meterstok. Vi kan se her, meterstok. Den har jeg så målt og har fundet ud af, at telefonens højde, den er 13,2 cm. Jeg har også været smart, så jeg har sørget for, at afstanden her imellem, den er tæt på præcis en tredjedel meter, 33,3 cm, eller 0,333 meter. Så bagefter kan vi regne ud, hvor lang tid har den afbrudt, og hvor langt der er imellem. Så kan vi finde ud af hastigheden imellem. Og faktisk vil jeg være snedig og også finde ud af, hvad er tyngdeaccelerationen, hvor meget mere fart får telefonen på, når den fiser ned igennem her. Så nu skal telefonen ud på en lille rejse. Kan du have det godt? Så må du til at holde vejret. Skal vi se en gang her. Du skal hellere kigge på mig. Ja, det er godt. Sådan der. Og vi er klar. Jeg tror, jeg sætter det op her. Og så håber jeg at gribe dig lige om et øjeblik. For ellers så går det nok i stykker. Så er vi klar. 3, 2 og 1. Hold vejret. Nu. Det gik ikke så godt.